Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer, at vi klipper græs og klipper hæk. Som I kan se, her starter vi med at klippe græs. Og her er vores ven Tobias, der er lige hjælper med på redskabene. Så fik vi lige klippet det sidste, og dermed skulle vi egentlig bare videre til at klippe hæk. Der kom vi i gang, og som I kan se, vi klipper altså ikke helt indtil. Meningen er bare, at vi lige skal studse lidt. Nu kan I så bare se, at vi lige klipper lidt hæk. Det kommer her. Så bare vi var færdige med at klippe hæk, så skal der selvfølgelig også ryddes op. Der tog Tobias chancen. Her kommer lige et klip, hvor I kan se, hvor vi kører hen. Det skal selvfølgelig også læse af, det gør vi lige her, som du kan se. Så kommer Tobias ind lige for at spare lidt ud. Klar med hertraktoren, så skal det bare klippes, og så bliver det egentlig bare liggende. Så vil jeg bare sige tak for at du med på den her video. Husk at give like og subscribe. Vi ses snart igen. Hej og velkommen til den her video. I dag er det her, det bliver et par... Oh my god, jeg kan ikke finde at snakke. Det her, det bliver part 1 eller del 1 af hende, vi arbejdede ved før, søster. Og vi har klippet den her hæk, den har jeg lige klippet halvdelen af nu. Den anden halvdel har I ikke set noget til, og jeg er gået i gang med den her, som ligner lort. Det skal også reddes, og så skal det der overtages som det sidste. Og så har hun nogle hæk der, den kan I se dernede. Den er også blevet klippet. Så den her hæk er jeg i gang med nu, og så mangler jeg det der. Men så har jeg taget det her. Og så min lillebror og en der hedder Tobias ved at samle det op og ødelægger det derom. Og så har jeg lige klippet græs. Så det er det, vi får tid til at gå med her. Håber I nyder de videoer, jeg laver, og hygger jer med mig, når det er, jeg går og snakker lidt og ikke kan finde noget at tale. Håber I vil følge med i nogle af mine flere videoer. Der kommer nok også snart en, hvor vi klipper græs over Velse. Min lillebror har lavet et billede af, hvor vi kører hernede, så jeg håber, I vil følge med. Vi ses. Hej.